og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal vi snakke om, om noget, som rigtig, rigtig mange har spurgt om. Så det er jo selvfølgelig mit navn. Altså, der er så mange spørgsmål angående mit navn. Og jeg har tænkt mig at lave en lille video om det og forklare mit navn. I alle sammen, I kender mig jo som Jennifer Chu. Ja, det er jo så mit navn. Men jeg har også flere gange sagt, at det er faktisk ikke mit rigtige navn. Og det har jo sådan skabt meget forvirring om, hedder jeg Jennifer, hedder jeg Chu, hedder jeg noget helt tredje, eller hvad hedder jeg? Jo, og mit rigtige navn, det er Jennifer. Det er det, så det er fint nok. Det er mit efternavn, som ikke er mit rigtige efternavn. Grund til, og det vil jeg fortælle jer alle sammen nu. Det hele, det startede i folkeskolen, og de fleste af jer ved nok, at jeg blev mobbet rigtig, rigtig meget i folkeskolen. Og det inkluderede også, at der var mange, der havde sådan en gruppe, hvor de sendte billeder af mig og mine veninder og sådan noget. Det var jo rigtig, rigtig ubehageligt. Der var faktisk også nogen, som skrev til mig over min private Facebook-profil, hvor det ligesom, altså, de så skrev de mest modbydelige ting til mig. Og det gjorde mig rigtig ked af det. Så ja, jeg startede faktisk med at lave min Facebook-bruger, som jeg kaldte Kisseli. Grunden til, at jeg kaldte den Kisseli, det er fordi, jeg tror ikke, der er mange, der ved det, men jeg har faktisk to andre kanaler også. Den ene kanal, det er en, jeg har haft, siden jeg var 12 år gammel. Den har jeg lavet en masse børnevideoer på, faktisk. Sådan musikvideoer og alt sådan noget. Den har okay mange subscribers, og den ene video, den blev faktisk rigtig, rigtig populær. Det var faktisk sådan, de fleste begyndte at kende mit navn. Ja, senere hen, så lavede jeg så den, der hed Pommeli. Og Pommeli, det var sådan noget kawaii-agtigt. Noget, hvor jeg sådan, ja, lagde sådan alt muligt nuttede ting og alt muligt op. Jeg har så ikke gjort så meget ud af de to kanaler, da jeg ville oprette mig en helt ny kanal, og så ville jeg starte sådan helt forfra. Der er nok mange, der tænker sådan, jamen hvorfor slettede du ikke bare videoerne på Kisseli, fordi den havde jo ret mange følgere. Men grund til, at jeg ikke gjorde det, er fordi, at der var rigtig, rigtig mange, som fik glæde af at se mine videoer, og jeg synes, det ville være synd at slette det, hvad de har fulgt mig for. Så derfor valgte jeg at oprette en helt ny kanal. Men i hvert fald tilbage til mit navn. Jeg startede med at lave en Facebook-profil, der hed Kisseli, som var opkaldt efter min første YouTube-kanal. Det havde jeg ret længe, men senere ændrede jeg det så til Jennifer Chu. Chu, det var bare noget, jeg kom op med. De her mobber her, de ville simpelthen ikke lade mig være i fred. Og da jeg startede på gymnasiet, så fik jeg faktisk også en stalker. Og jeg var virkelig bange for, at den her stalker skulle finde ud af, hvad mit navn var. Fordi at han havde faktisk allerede sådan holdt øje med, hvilken bus jeg tog. Og det var rigtig, rigtig ubehageligt. Jeg var bare bange for, at hvis han sådan... Mit rigtige navn, det er sådan meget let at finde. Så jeg var bare sådan bange for, at han ville sådan finde ud af, hvor jeg boede hen, og han lige pludselig ville stå sådan ude for min dør eller sådan noget. Og det ville bare være rigtig, rigtig ubehageligt, fordi jeg var faktisk rigtig bange for ham. Ikke nok med det, så de der mobber, de blev jo ved. Så jeg valgte simpelthen at oprette en ny Facebook-bruger. Stalkeren kendte godt til min Facebook-profil. Han troede jo, jeg hed Chu til efternavn. Men mobberne, de kendte så ikke til den her Jennifer Chu. Og de fortsatte så bare med at skrive til min gamle profil, som så er mit rigtige navn, der er blevet brugt til den profil. Ja, så siden da, så er jeg bare blevet kaldt Jennifer Chu. Altså dem i min skole, de blev også helt overrasket over sådan, ej, du hedder da Jennifer Chu. Hvorfor står det her ved skolen og sådan noget, men... Det er fordi, at alle folk, de kender mig bare som Jennifer Chu, og alle tror, jeg hedder Jennifer Chu. Senere hen, så begyndte jeg jo så at få rigtig, rigtig mange følgere på Musical.ly, også kendt som TikTok. Så var der faktisk mange, der fandt ud af, hvor jeg boede hen. Jeg ved ikke, om de har fulgt efter mig eller noget. Men der var i hvert fald nogen, der sådan stod ude foran mit hus og sådan, ja, håbede på at se mig. For mig, så er Jennifer Chu et dæknavn, men samtidig med er det også fordi, at jeg havde ændret mig som person. I folkeskolen, der var jeg den her lille pige, som var forsigtig og var bange for verdenen og var bange for andre mennesker. Det var den gamle Jennifer. Hun er død for mig nu. Hun findes ikke mere. Og Jennifer Chu er så den, jeg er i dag. Og det er så den her selvsikre person, som tager svar fra sig, fordi det tog den gamle Jennifer ikke. Så man kan ligesom sige, at Jennifer Chu er en nyere og bedre version af mig. Hvis man kan sige det sådan. Og et eller andet sted, så ønsker jeg heller ikke, at min familie og det, de skal inddrages i mine sociale medier. Og jeg ønsker ikke, at de skal påvirkes af, at der står fans ude foran mit hus og vil have billeder, fordi det begrænser min familie rigtig, rigtig meget. Det er ligesom, de kan ikke føle sig fri, hvis de går rundt ud i haven om sommeren, når der står en masse fans, og I håber om at se mig. Det er virkelig ubehageligt at tænke på, fordi altså, jeg elsker mine fans, det gør jeg virkelig.
men der er ligesom en grænse. Og det er også derfor, at jeg ikke fortæller mit navn til nogen, mit rigtige navn. Mine forældre har også slettet mit mobilnummer ind på nettet, så der kan I heller ikke finde det. Det er så historien om mit navn. Det startede med Kisse Lee og blev senere til Jennifer Chu. Og jeg vil bare sætte rigtig, rigtig stor pris på, hvis folk sådan vil acceptere det, fordi mit rigtige efternavn har jeg ikke lyst til at skal komme ud af nogle steder, også fordi at den person er død for mig. At den person findes ikke mere. Jeg vil ikke være den person mere. Og ved at folk bliver ved med at spørge om, hvad er dit rigtige navn? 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 Det giver også mig nogle minder tilbage fra fortiden og sådan noget, og det har jeg virkelig ikke lyst til. Så derfor så er det er simpelthen derfor, jeg hedder Jennifer Chu. Fordi jeg har prøvet at undgå en stalker, jeg har prøvet at undgå mobber. Jeg har prøvet at undgå, at min familie skulle blive påvirket af alt det her. Det kan måske være en dag, at jeg afslører mit rigtige navn. Jeg ved det ikke. Men lige nu bliver det i hvert fald ikke, for jeg bor stadig hjemme, og jeg ønsker ikke, at min familie skal inddrages i det. Det er ret frustrerende, at der er mange, der sådan ikke accepterer det, og stadig sådan prøver at finde ud af det. Det er sådan, min kæreste fandt også ud af her sidst, at det mest søgte på mig på Google, det er folk, der har søgt om, hvad mit rigtige navn er. Og det er faktisk rigtig uhyggeligt for mig, og det er meget frustrerende for mig. Så jeg håber, at I kunne lide min video. Jeg håber, at I kan sætte jer ind i min situation. I måske kan forstå den lidt. Jeg ved det ikke. Der er nok mange, der tænker, jamen, hvorfor gør sådan en big deal ud af det? Men jeg håber lidt efter den her video her, at I kan forstå, hvorfor jeg hedder Jennifer Chu. Og at jeg vil gerne have, at I kender mig som Jennifer Chu, og ikke den gamle Jennifer, fordi at hun findes ikke mere. Ja, jeg håber, I kunne lide min video. Og ellers, så ses vi næste gang. Hej!